Velkommen tilbage. Jeg fik en lille pause og toiletpause og spiste en bolle. Og jeg lavede en video, som hedder Mit nytår 2024. Spiser en BMO. Spiser en bolle med ost. Det er ikke bare søndag i dag, det er også nytår. Jeg lavede 16 videoer i går. Jeg lavede 16 videoer i går med dieselbiler. Brugte dieselbiler, så og nu har jeg lige lavet 2 timer med elbiler. Jeg blev ikke færdig, så jeg kan lige gøre en færdig, så vil jeg i varmt bad og ligge og slappe af, og så vil jeg skrælle kartofler og lave medisterpuls. Så det er sidste dag på året her. Jeg har droppet mit nytår. Jeg skal betale 13.000 regninger om 2 dage. Jeg har 14.000 udbetalt, så der er 1.000 tilbage, så det er ikke så godt. Men jeg har gemt mine YouTube-penge. Jeg har en masse gæld og sådan noget. 3 kaskredit og retsskat og frivillig forlig og mobiltelefon. Så det skal ned på 0 kroner. Jeg læste i dag, jeg lavede om brugte dieselbiler i går. At sådan en brugt dieselbil kan godt være et godt økonomisk alternativ til mennesker som mig, som ikke har så mange penge. Fordi brugte elbiler koster altså en masse penge. Det er det, jeg beder på at lave video om nu. Og så så jeg i dag, der var en artikel, at der er 200.000 elbiler i Danmark nu. At der er kommet 100.000. Men nu 1, 2, 3. Der er kommet 100.000 elbiler på et år i Danmark her. Der er 200.000 elbiler i Danmark. Der er kommet 100.000 mere. Jeg skal lige putte min video offentlig. Så jeg har lige siddet og snakket 2 timer nu. Det ligger på den der, jeg har lavet mapperne. Så, men når jeg tænkte over, jeg går meget op i, hvad biler kan læse, hvor meget last biler kan have og trække og sådan. Det gør jeg, fordi jeg leder efter en bil, der kan bruges til at rejse med. Og sidder mange mennesker i. Så er der også flere, der kan dele udgifter til brændstof. Der er sove og rejse. 4-5 mennesker, der sidder og rejser alene. Man rejser mere sikkert. Man rejser en lille gruppe der. 3-4 mennesker, det er mere sikkert at rejse. Fordi der er mange ikke særlig gode mennesker rundt omkring i Europa. Også kriminelle og tyvebander og mærkelige mennesker og hjemløse. Man kan ikke bare ligge og sove alene på sådan en resteplads. Man kan ikke ligge og sove alene på sådan en mørk resteplads i sin bil der, så får man der i hvert fald nok nogle problemer på et tidspunkt. Så, men det kan man godt, hvis man er 4 i bil jo. Men det kommer så bag på mig nu, så jeg nåede kender at løbe tør på strøm. Så det er bare en fortsat af sidste video. Jeg vil kigge på elbiler, jeg har fået nogle forskellige. Man får ikke så meget elbil for under 100.000. Der er de der Renault Zoe. Så det er sådan lidt dyre. Renault Zoe er 22 kW eller 24 kW, jeg kan ikke huske det. Den her, den er 41. Den laster sådan set okay. Jeg tjekker altid, hvad biler kan laste. For den her, der kan du sidde 4 voksne med bagage. Eller 5 voksne med 5 kilo bagage eller sådan. Derfor så kom jeg jo tanker om, at jeg ikke rigtig kunne se nogen steder, hvor meget de der Tesla-biler laster. Så man går ind på Teslas danske hjemmeside, kan man sige. De skriver altså ikke, hvad de der Tesla-biler kan. De har travlt med at skrive, hvor hurtigt de kan køre. Og 0-100 og sådan noget. De skriver også bare ikke, hvad de kan laste. Og så ser jeg jo her, at de laster helt vildt dårligt. Hvis det passer der. Hvis de laster 333 kilo, så er det jo nærmest uanvendeligt.
Altså bare du sætter fire voksne ind i sådan en der, så er du overlæsset. Hvis du er fem unge mænd, der sætter dig ind med sådan en skoletaske på 10 kilo, jamen så er du overlæsset nærmest langt over, så er du livsfarlig overlæsset. Men altså den her i standard, der står der 569. Hvis det passer, så er det jo super godt, jo. Så det skal man altså undersøge, hvor meget en Tesla Model 3 kan laste. Så de der 300, det kan også bare være noget, de har skrevet, fordi man kan ikke finde det på Teslas danske. Man kan ikke finde det på Teslas, de har bare skrevet et eller andet tal måske. Ej, så man går ind på Tesla Danmark, de skriver det ikke. Hvis du går ind og kigger på, nu har jeg så lige links til Tesla Danmark. Gå ind og kigger på deres Model 3, så tænker jeg, hvor mange kilo kan laste bilen, så det kan man altså ikke finde. De er træt med at skrive, hvor meget den kan køre, 600. Det er så nok den med 100 kW, det er sådan en opdateret, den er så nye opdateret. Nej, så man går ned og kigger på tallene og sådan noget. Specifikationer. Som hernede. Ja, så kan man læse 0-100, og man kører, så kan man se, den vejer 1828 kilo. Bagage, man kan ikke se, hvor meget den kan laste, og heller ikke træk. Men der så har set, der er 910 kilo. Øvrigt manuelt. Så det vil jeg gerne. Dansk manuelt. Det vil jeg godt kigge på, så kigge på forbrugeroplysninger om denne. Specifikationer. Køretøjets lastvægt. Det er vigtigt at forstå køretøjets lastvægt. Der er en mekanik på dørstolpen, hvor der står der tilladt maksimum vægt og lastvægt. De skriver så bare ikke, hvad det er for noget. Man kan læse det der står, der kan du bare ikke se det. Det er det, de viser der. De virker, der er sådan et, der er lovpligtigt. Der står et stelnummer og tilladt, teknisk tilladt påslæsset maksimum vægt. De skriver så bare ikke, hvad det er for noget. Hvad er det? Hvorfor skriver de ikke det? Så jeg håber ikke, det er 33 kroner mål. De skriver mål og sådan noget, hvad den måler og sådan noget. Indvendig mål og bagagerum. Køretøjs lastvægt. Skriver så bare ikke, hvad det er for noget. Hvor meget undersystem. Motortype, transmission, styring, bremse, affjedring, batteri, lithium-ion batteri, så det vil jeg godt klo på. Det vil jeg gerne klo på senere, den der. Så hvor meget den kan laste, det ved jeg ikke. Det kan man ikke finde. Jeg kan godt kigge på den her personskyld senere i dag. Så der er en Tesla mere der. Så det kan også godt være, at de der 333 kilo, det er noget, de bare skriver, fordi de kan ikke finde det. Man kan ikke finde det sådan umiddelbart. Men nu er der så rigtig mange af de der Tesla 3. Så de skriver 333 kilo alle sammen. Jeg ved ikke om det samme forhandler. Autotor.
der er det. Det er den samme på hænder, der har tre. Så prøv at finde, men den siger, hvis det passer her, så er det i hvert fald rigtig godt. Hvis de der 600 eller 500 op. Hvis de der 569 kilo passer, så laster den helt vildt godt. Så laster den rigtig godt jo. Og træk 900 kilo. Der er kun den der Hyundai Kona, som laster. Den har set 4 gange, kan laste 660 kilo. Men den trækker så 0 kilo. Jeg vil så foretrække en bil, der laster 90 kilo mindre, og man så kan trække 900 kilo. Fordi så kan man så lige bruge den til at flytte en lejlighed og sådan. Så nu er det ikke sikkert, at det kan trække 0 kilo, men altså det skal man jo så undersøge. Så den her er så også, hvis man kan få sådan en ny ind der for 199.000, så der er mere, jeg ved ikke om man skal købe splinter, bedre købe en splinter ny bil til 210.000, end at købe en brugt Tesla til 190.000. Så om den billigste Tesla er set nu standard 170.000. Så der er sådan en Kia 64 kW. Så den der Tesla standard, den er altså 50. Den er 50 kW. Så vi godt åben, godt lad den, men lige se, hvad den skal lige nå kigge på den der. Så den laster under 500, hvilken det er så ikke, det er okay, men ikke så godt. Man kan godt sidde 5 voksne, 5 voksne kan sidde i med 5 kilo eller så. Sidde 4 voksne med bagage. Så det er jo sådan set da okay. Så nu vil jeg lukke, så lukke den ned. Vi kan godt lige åbne den der, en af de der. Vi kan godt åbne sådan en long range. Lige for at se batteriet, den har vist 475 eller sådan. Altså den har 75 kW. Så bare spørgsmålet, hvor meget den kan laste. Så man får der så en Tesla, en ægte Tesla, og så et 75 kW batteri. Og så man adgang til, så der er en anhænger på. Så er der en af Peugeot. Se, det passer heller ikke. Ja, 168 kilo, det passer ikke. Jo. Så. Men altså, vi er også oppe på 190.000. Der er sådan en Kia e-Soul. For 2021, 64 kW. Kan monteres med træk, 300 kilo træk. Og laster næsten 500, det er fint nok. Der kan komme træk på 300 kilo. Det er jo nok til, man kan hente en sofa i IKEA og sådan noget. Ja, så den der Conan 64 Premium. Den der, det er så en, vi har den åben. Så de kan der have set mange gange, så det passer nok meget godt. De kan godt laste 660 kilo. Det er så en 2020 model, men det var den anden også. Det er også en 2020 registreret i, den er så 64. Vi kan godt lukke den anden der, fordi den er lavere kilometer. Den er 50.
Så... Nej, du kan se, den her kørt nærmest, den er næsten ikke kørt til mig 30.000 km. 30.000 km. Fra 2020, hvad er den der Tesla? Er på 2019. Den der long range,